Nå, hvad fanden? Jamen okay, nu er vi her igen. Det er Corpus, de er på banen, inde i A-salen. Jeg ved ikke, nu kommer der noget her. Hvad? Fedt. Hej. Hej Alexander. Fedt. Ej, hvor dejligt. Prøv lige at høre. Alexander Stager, ikke? Jeg kendte ham for 100 år siden som klassisk danser. Nu skal vi lige høre, hvorfor fanden han er her. Prøv at høre. Seriøst, Alexander? Ja. Du var klassisk danser og en stjerne i mine øjne. Hvorfor er du i Corpus nu? Jamen, jeg har rykket over i Corpus. Jeg har Corpus i den gamle konstellation arbejdet meget med den kongelige ballet og lavet en masse spændende eksperimenter. Ja. Og jeg synes, det var... Så hørte jeg, at Corpus skulle blive sin egen selvstændige enhed. Ja. Så tænkte jeg, at det får man kun én chance i livet for at være med til at bygge op og... Ja, og være med til, klart, sådan, klart. Og I bygger virkelig op. Altså, ja, det... I laver nyt hele tiden. Ja. Og det er I gang med nu. Ghosting. Altså, jeg har lige været inde og opleve en prøve efter kun 4 dage. Er det ikke rigtigt? I har kun arbejdet med den i 4 dage? Jo, med de her elementer. Ja, med de her elementer. Ikke? Hvor der var lyd. Vi havde vores iPhones med, der gav lyd. Og det var fantastisk. Og igen, det er jo altså, det er nyskabende. Ja. Er det det, der trækker dig? Ja, jeg synes, det er spændende, at man laver nogle ting, som ikke er set før. Vi har nogle skæve samarbejdspartnere og prøver at kræfte med nogle... Ja, lige præcis, fordi I samarbejder med nogle, hver gang nogle nye. Ja. Er det så går Tim ud på gaden og ned på torvet og finder en eller anden fuglebøt? Altså, hvad sker der? Jeg tror det, der er lidt mere forarbejde. Der er lidt mere? Okay. Men nogen spørger lad gå. Men det er i hvert fald, at vi prøver nogle nye formater af, og det er sådan lidt spændende at prøve at se, hvordan... Hvad er teater egentlig? Kan vi prøve at rykke ved de grænser, og hvad kan vi finde på? Det skal ikke, du siger, hvad er teater? Ja. Du siger ikke, hvad er ballet? Ja, fordi vi har jo også teater med, ja, vi synes, ja, jeg ved det godt, det ved godt. Ja, ja, vi gør alt muligt. Ja. Det er fantastisk. Men det er klart, det er baseret på dans og bevægelse. Det er super. Ja. Alexander Stager, det var en stor oplevelse at se jeres prøve, og jeg glæder mig til jeres forestilling. Hvornår er den her premiere? Det er i oktober. I oktober? Og den hedder Ghosting. Ghosting. Og den, jeg siger bare lige hurtigt, den handler om hvordan vi opfører os på internettet, og at vi har kameraer og vores smartphones med det hele. Så kom ind og oplev os, det vil vi elske. Super cool. Ligesom sidst med Tim. Kom. Ikke? Ja, kom. Fedt. Tak, Alexander. Tak. Selv tak. Cool. Hej. Hej. Fantastisk. Nå, så skal jeg lige se, hvordan fanden er det, altså. Ja, jeg kan sgu aldrig få noget af det her skide.